Jeg tog springet og videreuddanner mig nu på Erhvervsakademi Aarhus, og det kombinerer jeg sideløbende med mit job i virksomheden. Her på akademiet tilbyder vi videreuddannelser og kurser, både i dagtimerne, på aftenhold og som skræddersyet forløb. En af de ting, jeg nyder ved at være studerende igen, er studiemiljøet, som er super godt. Jeg møder en masse nye mennesker og får nye kontakter, både fagligt og personligt. En hel uddannelse tager typisk 2-3 år, men du kan også nøjes med enkelte fag og kurser. Det er helt op til dig. Jeg har valgt at investere i min fremtid, og det er jeg rigtig glad for. Godt nok har det været en lang dag, men på den gode måde. Og jeg glæder mig allerede til næste gang.